Det der, det er fucked up. Prøv da. Nej, men gør den lige igen. Hallo, Spirit Pikachu, eller hvad du kalder det selv. Gør det lige igen. Nå, men gør det lige igen. Nej, for jeg skal have det der kostume på, ellers er det ikke sjovt at filme det. Nå, men sig det lige. Hvor er det mindfuck? Nej. Hvor er det mindfuck? Det der din drink, den ser god ud. Shit, nigga. Ligesom der, hvor i filmen der, den der Mew and Mewtwo. Ja. Du filmer det stadig. Ja, jeg gør. Så Ash, han er ved at dø. Han bliver til sten, mand. Ja, og så Pikachu, han prøver at sætte ild, eller Sorten. strøm imellem ham, og så står han sådan, Så begyndte han at græde, og så begyndte jeg også selv at græde, fordi jeg synes, det var så sørgeligt. Godt, at lige fik det der til sidste med.